Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Beat Saber Lobbies, indtil jeg ikke kommer på førstepladsen. Og den her video er ret lang, så jeg har sat nogle timestamps nede i videoen, som I kan se, hvornår sangene er færdige, så I bare kan spole forbi, hvis I ikke gider at se alle sangene, hvilket jeg godt kan forstå. Og som I nok kan høre, så er jeg både syg nu, og så det var jeg også i videoen. Nå, bare ned i videoen. Okay. Første sang. Den er ret nem, den her sang, så jeg håber, jeg skal prøve at vinde. Jeg gider ikke allerede slutte videoen nu. Den er mærkelig. I det mindste fører jeg. Jeg skulle også håbe. Ej, jeg misser. Kæft, hvor det går dårligt, mand. Nå, det går nok. Nej, der er en, der tabt. Ja, nu har jeg svært ved at tabe. Det er en god sang at starte ud på. Meget nem og chill. Men god at varme op på. Altså, ja. Nej! Jeg ville have lavet den her video for noget tid siden, men der er sgu lige mods til den nye version. Kæft, han er langt nede, mand. Hvad laver han helt andet? Ja. Nu går det lidt bedre. Okay. Hvis jeg siger det, og så misser jeg. Nej, ikke igen. Jeg er ufokuseret. Jeg fik 1 million, han fik 300. Okay.
Ja, vel. Ja, longest journey. Det er sjovt nok mig. Og han får ikke noget? Nå. Hvad laver bro? Hvad laver han? Au! Der er han var. Den her er det mindste lidt svær. Jeg tror, jeg bliver nødt til at finde en ny lobby, ellers kommer jeg aldrig til at tabe. Den er faktisk lidt mærkelig, den er. Nej, han døde. Det var ham, der valgte sangen. Hvad laver jeg overhovedet her? Så må jeg så gå? Oh shit! Høj finisher. Det var jeg ikke lige klar på. Jeg vandt. Sjovt nej. What the? Jeg tror ikke, han er okay. Nye mennesker. Det skal nok blive interessant. Vi tror lige, vi skipper til at jeg står på førstepladsen. Ja. Ej, det gider jeg rent faktisk ikke. Ej, okay. Stop. Jeg gider ikke at spille det. Nå. Altså, hvis de sætter endnu en ekstrem numsesang på igen, så gider jeg fandme ikke mere.
tager vi lige damage. Gør det. Ja, nu har vi ham der. Kom nu. Yes. Endelig. Nå, der var står det. Nu skal ham der ikke lige sådan være så god, at jeg taber. Skal vi ændre farverne? Nej, det gider jeg ikke. Okay. Kom nu. Endelig en svær sang, som jeg sjovt nok har hørt. Den er ikke engang sådan mega svær, men den er meget sjov. Nej, hvad var det der? Det var lidt bedre nu. Nej, den er død. Det kan jeg sgu godt forstå. Det er ikke ligefrem nemt, den her bane. På en af mine andre videoer er klar. The World Revolving er ret sikker på den her. Den er ranked 9,34 tror jeg det er. Den her, den er ranked højere. Den her er meget nemmere. Fordi jeg føler er lidt mobning. Det var lidt træls. Okay. Oh, wow. Det glemte jeg lidt af. Nå, førsteplads igen. Dog kan han fik den. I må også gerne lige skrive i kommentarerne om de servers der var før er bedre eller værre end dem her. Skriv 1 hvis de andre var bedre, skriv 2 hvis de her er bedre. Altså de her føles klart lidt mere klippende at spille med. Ej.
fast lort. Okay, det går fandme ikke godt. Jeg klarede den her sang for ekstremt lang tid siden. Jeg burde være sådan... Ej, okay, nu må det lige... Jeg er lige ved at dø der til ham derovre. Det er seriøst mærkeligt, det der. Det var teknisk set resets. What the fuck? Ja, tak. Jeg vandt igen. Næsten 100.000 point. Jeg tror, jeg finder lidt op igen. Det er... Jeg kan ikke bare blive ved med at spille. Ja, han er jo god, men... Okay, hvad med det her? Vi bytter mine farver rundt. Det burde være ordentligt forvirrende. Nu er mine farver byttet rundt. Det tror jeg ikke, jeg kan finde ud af. Det føles allerede forkert. Nej. Ej, jeg tror det går. What, det er så mærkeligt ud. Jeg kan ikke ramme med de her sabers. Ej, jeg kan så heller ikke skylden på de her sabers. Det er meget rart at vide, hvor sin sabers er. Og det er nemmere med den anden, fordi den har en større trail. Den her kan man tænke lidt ind. Det var der med farverne igen. Jeg kommer til at dø. Se, jeg fører ikke længere. Nå. Ej, jeg misser. Det er fandme selv på. Jeg tænkte nok, at jeg kan tage den andre. Jeg skulle bare lige ændre farven. You've come farther than most, but there's something you need to know. Ej, hvad laver jeg? Okay, jeg har officielt tabt. Jeg har rent faktisk tabt.
Nu ham der. Ej, okay. Jeg kan heller ikke lide at farve. Jeg messer helt fint op. Altså, normalt kan jeg klare den her, som om det var ingenting. Okay, det var rigtig nice. Ekstremt lort, det her. Hvad er det, der sker? Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at crash out. What the fuck? Okay, det her kan jeg ikke finde ud af. Jeg er lige ved at komme på 3. plads. Ved du hvad? Hvad er det ellers? Okay. Jeg skal aldrig have bygget farverne. Nej! Nej! Jeg Nej! Nej, jeg vil ikke mere! Jeg troede, jeg ville tabe! Jeg gav ham alt, hvad han kunne få. Yes, en ny person. Jeg kan ikke finde ud af det her med farverne. Det er sådan rent faktisk ødelægger min hjerne. Tak. Nå. Okay, så forlader hun bare. Ej, det gider jeg rent faktisk ikke. Hvad med jeg... Okay, nu kommer jeg tilbage lige om lidt og håber på, at der er en anden lobby. Som har lidt... personer, som er lidt bedre. Oh my god, der er en mand. Og han er bedre end mig. Nej, vent på mig. Der. Okay. Ja. Nu taber jeg. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er glad for det. Nu spiller vi den her. Enten er ham der sådan en gud, der er ordentligt god til det, og kan han faktisk klare den her bane. Eller så er det bare sådan noget, han tror, han kan klare. Han synes, det er den der så sejr. Okay, han spiller på normal quest. Hvilket giver mig lidt håb. Han ikke klarer det. Altså, jeg fører. Hvilket ikke betyder særlig meget endnu. Ja, han har ikke vist noget som helst. Okay, det har han så. Jeg kan ikke ramme. Ej, det er fandme tæt. Nej, der kommer snart noget, hvor at jeg dør. Det jeg ikke er sådan Danmarks bedste der, præcis det der. Ja, selvfølgelig kan han finde ud af det. Nej, han er død. Ikke igen. Nej, nu kan jeg ikke ramme. Hvad er det her for den mand? Jeg er alt for langt bagud. Jeg skal bare håbe, han misser op. Min arme er ved at blive træt.
Nej. Jeg vinder aldrig. Okay. Endelig! Du har reddet mig. Du har reddet mig. Alright. Tak fordi du med den her video. Hvis I gerne vil se mere Beat Saber content, så bliv ved med at like. Fordi de her videoer får ordentligt gode visninger og mange likes. Hvilket er meget godt, så bliv bare ved med at lave dem her. Nå, ses i næste video. Au!